Hej med jer. Jeg vil bare kort fortælle, at der jo var Apple Event her i mandags. Og de præsenterede Apple Watch selvfølgelig og en ny MacBook, som skulle være tyndere og lettere end da en MacBook Air. Kun med et jackstick til headset og med et type, eller USB type C. Hvilket gør, at der kun er ét stik, og så skal man bruge adapter, hvis man vil have omformet til almindelig USB eller HDMI og så videre. Så det er meget spændende, og den nye MacBook får så i sølv, guld og space gray. Lidt ligesom iPhone og iPad. Apple Watch kommer så. Vi ved ikke nu, hvornår det kommer til Danmark, men nu har de mere præcist annonceret priserne. Og der er selvfølgelig flere hjemmesider, der har omregnet de her priser. Og tilsyneladende så kommer det billigste Apple Watch i Danmark til at koste 3.000 kroner. Og det er så for sportsmodellen, altså aluminium og gummirem. Og så bliver det ellers meget dyrt opad. Hvis man for eksempel skulle have uret, ståluret med stållænke, som sådan ville være et klassisk ur, så skal man af med 6.000 kroner for det ur, tilsyneladende, hvilket virker som rimelig meget. Men indtil videre har Apple ikke på deres hjemmeside annonceret de officielle danske priser. Så vi ved det ikke med sikkerhed endnu, men beregningerne plejer at være rigtige. Men det var bare lige den korte update, jeg vil lave. Jeg regner med at skulle have Apple Watch, tror jeg. Og det bliver så nok den billige aluminiumsmodel. Men jeg synes, det virker som et fedt produkt, og jeg kunne egentlig rigtig godt tænke mig det. Så jeg skal bare lige have skrabt pengene sammen, og så regner jeg lidt med at købe det, når det kommer ud. Så det var lige en update på Apple-fronten. Som I måske ved, så er jeg stor fan af Apple, så... Men tak fordi I så med, og tryk endelig på abonner nedenunder for at få flere videoer fra mig. Og giv også gerne videoen et like, så jeg kan se, at I kan lide mit indhold. Så. Vi ses næste gang. Hej hej.